Hey YouTube, dette er Christian Gede, og jeg vil fortælle jer om, at jeg snart vil lave, en serie, series som man kalder det, med, ja, det er noget meget specielt, og navnet er Unity. Lige her. Jeg vil se. Og min screen recorder virker ikke lige her. Det skal jeg lige fikse. Så kan vi nok komme i gang. Og en af mine venner sagde til mig, at det her, det er rigtig svært. Og ja, det er det faktisk. Men når du først har fået sat dig ind i det, så er det ret nemt, kan man jo sige. Det er nemt. Det er pænt svært. Det må jeg så alligevel lige sige. Det er lidt hængende, men ja. Nå, fuck det her lige nu. Men i hvert fald Unity. Det er et dejligt program. Jeg har endnu ikke lavet nogle specielle ting, jeg slet igen, fordi det fylder jo af helvede til, men ja, hvad fanden, hvad kan man gøre med det? Unity, se, perfect quality, og jeg er overrasket over, at min computer faktisk kan køre det. Så det ser sådan ud, at du skal lave et nyt projekt. Og hvis du allerede nu bare selv vil kaste dig ud i det uden en tutorial, som man nu kalder det, så skal du nok gøre det. Men så vil jeg lige give dig et råd. Der står her Open Project. Og når du så ikke har noget projekt, så kan du op i Create New Project, og så kan du se, at de er ikke tjekket, ikke? Og du skal ikke tjekke nogen af dem. Og det er lige meget, om du vælger 2D eller 3D. Jeg vil recommend at vælge 3D. Men det er sådan i hvert fald. De er næsten lige svære. 3D er lidt svære. Jeg har dog ikke sat mig i 2D. Fordi men du creater bare, og så derindefra, så kan du så downloade packages og alt muligt. Men i hvert fald, det er en series, jeg vil lave, og jeg vil lige give jer et tilråd. Jeg vil recommende jer at downloade Blender. B-L-I-N-D-E-R. Kan jeg jo se adressen. Ej, det var godt nok træls. Okay. Ting. On det. Yes. Det er simpelthen, hvad det hedder. Det er ret fed hjemmeside layout, og jeg kan love jer for, at I bliver ikke skuffet. Det er dog inde i selve Unity vil jeg ikke recommende og forme ting i det herinde, fordi at det er ikke rigtig lavet til at man laver rum inde i det og sådan noget. Der vil jeg anbefale at bruge eventuelt der vil jeg recommende at bruge Blender. Det er et udmærket program til det. Men ja, det slettede jo sig selv på min computer, så det skal læne steder igen. Men fuck. Det er vel udmærket kvalitet, du kan lave det i. Så dejligt. Men i hvert fald så inde på Unity er der en hjælpeguide, så hvis du er god til engelsk eller kan engelsk, kan forstå engelsk som mig,
som mange andre. Så kan du se video tutorials. Jeg vil ikke sige, at man forstår godt, hvad det er, han siger. Men det er lidt svært at følge med i det. Så søg på YouTube efter nogle tutorials, og lad os se mine, når de engang udkommer. Og hvis du nu rigtig godt kan lide, eller kunne tænke dig at lave spil, lære det, så Unity, det er en god ting, men se en tutorial. Fordi ellers så fucker du op. Men jeg har set en tutorial, og resten det finder man lidt ud af, men det ser sådan ud, så kan du så lave en platform. Jeg kan ikke huske, hvordan er det nu hen? Jo, her. Create og en plane. Ja. Og den sætter vi så til 50. Men altså, som man kan se, det er ikke mega meget. Så det er sådan, hvad jeg vil recommend til at starte med at gøre, og så sørge lave en kasse i midten, og derfra lave hvad I nu vil lave. Okay, så det var det, og jeg håber I kunne lide denne lille korte video, og vi ses forhåbentlig snart igen. Hej hej.